Goddag alle sammen. I dag kigger vi på, hvordan man overclocker en Intel Core i7-930 på et EVGA x58 Freeway Sleep Classified bundkort. Det jeg gerne vil opnå i dag, det er 4,2 GHz stabilt, hvilket jeg ved er muligt. Jeg er lige kommet fra klokken og har reset for at vise jer, hvordan dette fungerer på netop dette bundkort. Vi sidder med en Phoenix BIOS, som er på de fleste EVGA bundkort, hvis den ikke ligger på alle sammen. Vi starter med at kigge på, hvad de forskellige frekvenser ligger på. Først så har vi vores CPU clock ratio, som står på 21 gange. Nedenunder ser vi vores CPU host frequency i megahertz. PT kører processoren på 2,933 GHz. Og herude der står 133 gange 22. Hvis jeg går op og ændrer CPU clock ratioen til f.eks. 20, falder den til 20. Det der sker, når jeg hæver den til 21, er det vi kan gå ind og læse her. Det der er enabled, det er turbo mode funktionen, hvilket giver den ekstra, det ekstra x, hvilket vi når de 22, som står her. Og det vi skal gøre nu, det er at vi skal have nedsat rammene til en hastighed, der er acceptabel, så når vi klokker, så skal de opnå den højeste megahertz muligt, uden at komme over de 1600 MHz, som de er rated til. Og det er så lige det, vi vil starte med at gøre. Vi går ind, og så siger vi, jamen, jeg vil gerne opnå 4,2, så for at være sikker sætter den på 1067 MHz. Derefter går vi tilbage til det forrige post-screen, går nedad og vælger så lige at hæve den her CPU host frequency til 190. Og lad os se, hvad der sker, når jeg trykker enter. Det der er sket nu, det er, at vi har nået en CPU-hastighed, eller frekvens, på 4,187 MHz. Nu skal vi så bare lige kigge på rammene. De står stadig på 1500, de står nu på 1522 MHz, og det vil sige, de er under de 1600, som er acceptabelt. Så nu skal vi ind og rode lidt med voltage. Voltage bliver man nødt til at rode ved, når man overclocker, og når du går over 4 GHz, skal du som regel bruge noget mere, end du lige regner med. Jeg ved i dette tilfælde, at jeg skal bruge 1,21875 i V-core for at have en stabil processor på netop 4,2 GHz. Og min RAM, som er dem voltage, skal jeg have op på 1,65 V, hvilket vil sige, det er den volt, som de er rated til at køre med. Så kan vi så gå ud og kigge. Nu kører vi med 4,187 GHz på processoren og 1522 MHz på rammene, hvilket vil give en 1,522 GHz frekvens på rammene. Det er fint for dette OC, og det var alt, hvad vi lige havde. For nu i hvert fald for at opnå dette stabile OC på en Intel Core i7-930. Tak fordi I fulgte med.